Multidejlige megaseere, der er jo endnu en gang, og velkommen til. Det her, det er jo programmet Kig Ind. Og det er jo her, hvor vi ligesom har en eller anden person i studiet, angående en eller anden hobby, som personen går rigtig meget op i. Og det er jo også sådan, at til jer ser det ud, det kan jo faktisk være, at I sidder og har et eller andet spændende, som I går meget op i, og kunne tænke jer at komme herind og fortælle om det i studiet. Så kan I skrive til jegensnabelag.dk, og så kan det være, at jeg lige netop vælger dig at få ind i studiet. Men velkommen til, i hvert fald, til alle jer multidejlige seere. Og jeg har jo Jørgen Jensen i studiet, så velkommen til dig, Jørgen. Tak. Du er jo en mand med rav i, kan man jo sige. Ja. Og det er jo fordi, du sælger, eller du samler på rav. Ja. Og går enormt meget op i det der med rav. Ja. Og hvis vi ligesom skal tilbage i historien, og ligesom sige, jamen altså, ravet, det opstod jo i en kæmpe, gigantisk skov for en 40-50 millioner år siden. Og hvad var det så, der skete? Ja, så begyndte jorden så jo anderledes ud dengang, og så begyndte kontinenterne at skrige fra hinanden. Mm. Så i gamle dage, dengang rav blev til, der var der ikke noget i England, og det hele var sammen. Og så begyndte, der var kun en flåde, ja, der førte ud til Atlanten. Og så begyndte England at glide fra som kontinent, og Grønland og så videre, og så kender vi verden, som den ser ud i dag. Ja, nemlig, ja. Og det produkt, som her rav, det er jo harpiks på de træer, som fandtes dengang. Det er simpelthen træerne, der sveder. Der har svedet. Og deres sved, det er simpelthen ravpiks. Ja. Ja. Og det har jo været enormt høje temperaturer. Mm. Fordi det skete jo en geologisk, ja, katastrofe på jorden. Ja. Hvor alt liv det uddøde, og så senere er det jo sket en kæmpe. Ja. En hel masse, det som det, vi det, mennesker det næsten ikke kan fatte. Altså, ja, der ja, sker, der er sket, ja, rigtig, rigtig meget. Ja. Og som sagt, mennesker, de begyndte jo som sagt at finde det her rav, ja, og de begyndte at bruge det som smykker. Ja. Og de begyndte faktisk også, dengang der var stammefolk, ja, der begyndte de jo faktisk at bruge det som gaver blandt, ja, stammefolkene. Ja. Hvorfor tror du egentlig, de gjorde det? Var det bare sådan et symbol på, at de godt kunne lide hinanden, eller var gode venner, eller hvad? Man brugte det også som gaver til dødsriget, og senere hen brugte man dem jo som smykker, ja, til kvinderne dengang. Der brugte man hul med stenredskaber og ting og sager. Ja. Senere har brugt romeren som betalingsmel. Ja. Og hvis du kunne prøve at se sådan et stykke som det der, det er jo et specielt stykke. Det er jo det, der kaldes klar rav. Og det er så noget af det, som jeg har fortalt om, at det løber hurtigt ud i forhold til uklar rav. Ja. Der er temperaturen været rigtig høj på det der tidspunkt, hvor det der det er kommet ud. Ja. Ja, det er jo nemlig sådan med ravet. Altså, det er jo noget med, at hvis det løber hurtigt ud af træerne, så bliver det gennemsigtigt. Ja. Og hvis det løber langsomt ud, så bliver det sådan mere grynet. Grynet. Ja. Ja. Uklar. Uklart, ja. Så kommer der flere lag. Men kan man sige, at ravet er mere værdifuldt, når det har de forskellige nuancer? Eller er det samme? Rav er rav, eller hvad? Altså, nej, altså rav med ting og indslutninger i er jo altid mere værdifuld end almindelige ravstykker. Ja. Altså f.eks. nogle med insekter i, som jeg også har her. Jeg har et stykke her, og prøv at se her med, ja, det er jo nemlig sådan, nogle barkindslutninger i. Ja. Det stykke, det er jo en 3-4.000 kroner hver sådan stykke, og det, så der, det var det vejer 12 gram, det der. Det er fundet ude på Akatanga i en tidlig morgen klokken 4. Ja, fordi der er jo noget med, at det er godt at finde rav, når det er lidt mørkt. Ja. Er det ikke rigtigt? Jo, det er så. Og det lyder lidt mærkeligt i mine, jamen, øjne, fordi det er ikke rav, fordi, det er vel rav, og det kommer vel, når det kommer. Jamen det er rigtigt. Det er ikke fordi, men rav det kommer ind om natten. Nej. Det kommer jo ind hele tiden. Ja. Det er fordi, der er mindre folk ude om natten. Konkurrencen er ikke så hård. Nej, fordi der er jo stor konkurrence mellem jer ravsamlere. Ja. Det er det, ja. Og der er jo nogen, der lige frem kan blive sur på de andre, fordi, ja, at, fordi nu gik du lige foran mig og fandt, ja, det rav og så videre. Kom en halv time før ham og, ja, og så videre. Ja. Der er konkurrencer, men det gør det også til en spændende. Ja. Hvem kommer tidligst op? Det er sundt. Jamen det vil sige, at du sætter altid væk ud til at ringe klokken 1 om natten, så du er den første eller hvad? Altså ja, når jeg kører hjemmefra, jeg er jo lige på Akatanga, det er et af mine yndlingssteder, for nu kan vi finde rav mange steder. Men hvis vinden har været i sydvest, nordvest og løg af, så ved jeg, så er der ravtid. Så er der ravtid. Og så finder jeg ud af, hvornår der er flåde. Aha. Omkring Tøberøn. Ja. Og hvis det er klokken 2 om natten, så kører jeg hjem fra 3 timer før. Ja. Og så går jeg derude på et bestemt sted, hvor jeg finder mit rav mellem to bestemte høfter. Og ved du hvad? Du har jo netop taget en video med, og det er jo faktisk lige det beskriver, ja, hvor du finder ravet, ikke? Jo, det er skal rigtigt. Skal vi ikke lige prøve at se den, inden vi hører lidt videre om, hvad du, ja, har ellers at fortælle, ja, om det?
Så super seer, her kommer en lille video omkring Jørgen Jensen, som skal ud og finde rav. Det er lige ret godt. Et stort stykke og tre lidt mindre stykker. De sidste stykker, vi fik op, det ser jo ret spændende ud. Der er ikke ret mange, der vil anse det for at være et stykke rav. Hvis vi lige prøver at tage en sort sten, og lukker ved siden af, så kan man se. Ja, nu kan jeg sagtens se det rav, men det er jo ikke alle, der kan. Men altså vægten, den er tung. Den er meget let. Og hvis vi holder op mod lys, så kan vi se, at den lyser meget rødt. Flot stykke på 5 gram. Og der er et par andre stykker her, som også er ret fine. Og så det store stykke her, jeg er ret spændt på. Det skal nok være omkring 30 gram. 30 gram vil jeg regne sky på. Men det er i hvert fald en fin fangst. Og ja, det er bare sådan, jeg gør, når jeg er ude og finder rav. Nogle gange skal man selvfølgelig gå lidt længere tid, inden man fanger noget, men i dag er det stigende vandstand, og i går var der kraftig pålandsvind, og det betyder altid, at der er noget ude i havbunden, der er rusket så løs, og så bliver så skyllet ind med næste højvande, og det er lige nu, det sker, så hvis vi prøver at kigge alle kysten, så er der nok også andre ude. Ja, så er vi kommet tilbage til parkeringspladsen, og det har vi et par gode timer dernede. Vi kan jo se her nogle spændende stykker, som er at være sig. Både store og små stykker. Det mørke stykke her, det ser jo spændende ud. Det er også lidt spændende et. Og her. Og en fuldstændig klar stykke her. Og her. Også nogle spændende stykker. Men ellers, det er vel et par gode timer, og den slags stykker, vi ser her, det er nok mange, der synes, det vil være et voldsomt stort stykke, men herude i Typerøn er den slags stykker her faktisk standard, når der er gang i en dagen før, så det er vel et par gode timer, så god ravjagt. En fantastisk lille video omkring, når Jørgen Jensen han finder rav. Men kan du sådan ligesom uddybe videoen lidt, og måske fortælle lidt af de ting, man ikke kunne se? Ja, altså, jeg vandrer jo stigende på det tidspunkt, hvor jeg ankommer. Mm. Og det er en af de der, hvor det ikke er allerbedst. Fordi der er jo ikke noget opskyld for tang, og stranden var jo helt ren. Ja. Men alligevel, nu er jeg jo en af dem der godt kan finde rav alligevel. Ja. Og jeg har sådan ligesom lidt næs, ravnæs. Du er det, man kalder en ravspecialist. Ja, altså, jeg ved lidt om, hvordan man gør. Altså, ja. Altså rav, det blev jo ude i havstokken, hvor bølgerne lige ruller rundt, sådan, før det kommer sådan op ad stranden. Og der kan jeg jo lige skynde mig at fortælle, at rav, det kan jo flyde, men ja, dog ikke på overfladen. Nej. Men hvor lang tid, hvor langt op er det? 20-30 cm fra 20 bunden? 20 cm over bunden flyder. Okay. Ja. Og hvis det er så havstrømmen, den er så tilpas skarp, at det ikke kan komme op på kysten. Eller hvis kysten er for stejl på det her pågældende område, så bliver det derude. Der bliver slået i stykker og kommer ind som små stykker.
Okay. Når de ligefrem bliver slået i stykker? Det kan også godt blive stykker, ja. Jeg har jo eksempel her på et stort grav, ja. Du kan se. Det der, det vejer 53 gram, og man kan så se, hvad den, det ramte en sten på en af høfterne og knækket, så jeg har kun fundet det halve af det store stykke der. Åh, oh, ja, det kan man så, ikke også se. Det er så brugt lidt ærgerligt, men det er stadigvæk spændende at finde sådan et stort stykke. Ja. Så det har simpelthen flintret? Det er flintret, det er lige for en på goddagen, og, ja. Og så får man så det halve. Men det er jo et flot stykke rav, det der, synes bestemt, jeg. Og det kan bruges til mange ting. Men det er jo lidt grynet. Ja, det er meget grynet. Så det der, hvor harpiksen den er langsomt kommet ud af træet. Ja. Ja. Men altså, du må bruge utrolig meget tid på det. Ja, altså, jeg kan ligesom fornemme dig, når jeg har dig i studiet her, at det er noget, du går ekstremt meget op i, og du nok bruger rigtig meget tid på altså, det. Altså, jeg læser jo meget om rave. Og følge med, hvad sker der på Fanø, hvad sker der i Tøberøl, hvad sker der i Blåvand, hvad sker der ved Sæby og Nordjursland, hvor der kommer rave ind. Mm-hmm. Og jeg har da også nogen, der ringer, og nu må du altså komme, og nu kommer der noget opskyld. Nå. Og jeg kan også godt finde på, når det er stormvejr, så skal man ikke tage ud og finde rave, for det kommer ikke ind i stormvejr. Nå, det gør det. Nej, men mågerne, de flokkes over vandet, hvor der kommer opskyld. Ja. Og jeg går efter de dage, hvis jeg kommer ud i... For eksempel der, jeg ser morgen, de kredser mig i hundredvis hen over vandoverfladen ude ved Tøberøl. Så ved jeg, så kommer der rave i morgen, hvis vinden løg af. Når lige nok til i morgen, så du går efter mågerne, og så ved du, når der er mange måger, så kommer der rave i morgen. Det er simpelthen en... De er jo lige glade med rave. Der kommer jo også krabber, klør og tænker, at det er det, de gerne vil have. Mågerne går jo ikke efter rave. Nej, det er bare sådan et produkt. Så hjælper de mig på den måde. Så det fortæller, der kommer altså noget her, Jørgen. Nu må du se manden op. Så jeg vil tro, at din yndlingsfugl, det er en måge. Ja, det er en af dem. Ja, det er jo det. Ja. Det er jo det. Jamen, det er da godt at have sådan en hjælpende hånd, kan man sige. Ja, der er mange sjove oplevelser med dyr, når man er ude og finder rave. Ja, for eksempel kom jeg op ved høfter 96 nord fra Akker Tanger by. Der er noget, det her Løgbjerg Fyr, hvor de store faskiner ligger ude i høfter. Mm. Og det var sådan en kold morgen fra et par år siden. Der var is på kysten. Det var sådan, at jeg begyndte at blive for koldt, fordi der var begyndt at danse is ude i havet. Ja. Og der var ikke skyggen af rave. Og så kom jeg hen til en af høfteren, og der ligger der en lille sæl, som var kommet for langt op og faldt ned mellem to store sten. Nå. Og der var jo is på, fordi det havde været oversprøjet med vand. Ja, ja. Og den her lille sæl, der var skrabt sig selv til blods. Åh, ja. Og den kunne ikke komme derfra. Nej. Og så... Jeg tænkte sådan, den skal du simpelthen, jeg elsker jo dyr. Ja, det er jo det. Så jeg fandt et bræt strandingsgods, og fik lirket ind under den, og fik en virkelig større på en sten, og så fik jeg sådan ligesom en vækstgangsprincippet, løftet sælen op for det der hul, den lå i. Ja. Og så fik jeg den over på den anden side, så den faldt ned på sanden, og så gik jeg 100 meter baglæns, og så sælen den ud i havet. Ja. Og så redde den livet. Ja. Og der faldt der en tung sten for mig i hjertet. Det var en fantastisk oplevelse. Ja, det må det have været. Og så tænkte jeg så, nå jamen, jeg fandt ingen rave i dag, men jeg har haft en fantastisk oplevelse. Men du har reddet din sæl. Men så gik jeg tilbage i samme skridt, som jeg har gået ud af. Og pludselig på vej tilbage af et stykke te længere hen, der lå det ravestykke der til mig. Og jeg føler, at det et sæl har sendt ind til mig, som tak, fordi jeg har reddet dens liv. Det var ikke sådan, at den lige kiggede tilbage på dig? Nej, den kiggede godt nok ind på mig og sagde, hej Jørgen, tusind tak for hjælp. Ja, ja. Men det, jeg følte det som en gave for naturen. Ja. Altså, det er en sjov oplevelse. Ja, så kan jeg godt forstå, at fordi du har jo nemlig lidt svært ved at ligesom give slip på ravet med at få det lavet nogle smykker eller sådan noget. Ja. Og det er fordi, at du har ligesom nogle minder i forhold til hver stykke, du har simpelthen fundet. Simpelthen, ja. Ja? Ja. Altså, hvis nu jeg tager sådan et stykke som den her, den ser jo lidt speciel ud. Ja, det er sådan et stykke, der er kommet langsomt ud af træet. Og du kan også se, hvordan den er sat fast på træet. Ja. Det er, hvor den er tyndest, og så er den dryppet der, og så er den brækket af. Ja. Så hvilken minde har du i forhold til lige? Jamen, den er fundet ud på spidsen af Akker Tanger, hvor færgen ligger til. Ja. Og der var faktisk en af mine konkurrenter, en ældre dame, som hun plejer gerne at løbe den af, hvis hun ser, at jeg kommer. Og hun siger, at når jeg har været der, så er det ikke mere. Så er det ikke mere. Du har støvsuget det hele. Simpelthen støvsuget. Ja. Og så stod hun og roede et sted, hvor der var sådan noget sort opskyld. Og hun roede, og hun roede. Hun fandt også et par pæne stykker, men så gik hun så videre. Og jeg sagde, goddag, når har du fundet noget? Hun bare sagde, ja, nej, det var ikke noget. Så tænkte jeg, nej, det må hun også sælge om. Så gik jeg hen og roede der, hvor hun fandt. Der lå det stykke der. Der lå det stykke. Det er fundet 1. januar 2012. Jamen dog. Jamen, det er jo fantastisk.
Men nu for eksempel sådan et stykke som den her, den ser meget mørk ud. Ja. Hvorfor er det, den er så mørk? Jamen det er saften fra træet igen, altså en specielt træsort. Ja. Ja. For der er jo stor forskel på det, og som sagt, den her, den er jo meget lys, ikke også? Ja, og halvklar. Der er halvklar, og halvklar, det betyder, at ravn, det løber hurtigt ud til at starte med, men lidt langsommere lidt senere. Ja, og det er så, det, så kalder man for skydrage. Og så kalder man skydrage. Ja, okay. Og den er så også brækket i en, ved at blive slynget lidt mod nogle store sten. Nogle. Ja, så det er simpelthen splinter lidt. Ja. Men der er jo meget forskel på de rav. Der er jo mange typer. Ja, det er der. Men der er jo desværre også noget andet, vi skal ind på, for det er jo det falske rav. Ja, det er... Hvad er nu det for noget? Ja, det er kopal, det er kunststof, plastik, som man laver nede i Polen, blandt andet. De er fantastisk dygtige til det. Ja. Altså, det er helt... Man skulle tro, de fotograferer noget med en computer, og så fremstiller de den mørkagtige magen til. Ja, er det sådan, at du lige frem har svært at kende forskel? Hvis der er nogen, der står og sælger meget billig rav, så køber jeg det ikke. Nej. Fordi jeg siger gerne til dem, jamen, det lyder da billigere, det ser godt ud, og det er flot, men må jeg godt lige prøve at tage en test? Mm. Så tager jeg et stykke vaskeskin, og så gnider jeg ravstykket sådan her. Ja. Sådan lidt fugtigt vaskeskin, og hvis man så gør sådan her, så lugter af fyrduft. Nå, fyrduft? Og hvis du tager et stykke plastik og gør sådan her, så dufter det ikke af noget som helst. Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Nej. Så og hvis man, de siger, nej, det må du ikke, så vil jeg sige, jamen så synes jeg, du skulle sælge til en anden, for det er ikke mig. Nej. Så er det falsk. Ja. Man kan også afsløre det på en anden måde. Man tager en kande saltvand, altså havvand, og så putter man derned sådan en plastikdims på den størrelse med den her, eller den størrelse er sådan set underordnet, og putter den går til bunds. Okay, så den falske, den går simpelthen til bunds? Ligesom sten. Og det ægte? Det flyder. Det flyder ikke på overfladen, det flyder men sådan et stykke 20 cm over bunden. Ja, og så kan man se, så er det ægte rav. Så er det ægte rav, ja. Så okay. Det er sådan en god regel, jeg har, altså, hvis folk ikke skal komme galt af sted. Mm. Lad være med at købe det billige rav, for billige rav findes ikke. De har stort set en værdi jo. Det har det. Ja. Ja. Og hvad er det nogenlunde værdien ligger på? 8-10 kroner per gram. 8-10 kroner. Og så er der sådan noget med, der kan være nogle stykker, der er mere særepræget end andre, om der er mere værdi med indslutninger i, som vi har været inde på. Så har de jo større værdi, så skal man jo også have noget for det, altså størrelsen. Ja. Naturligvis. Ja, det er klart. Så et stort stykke rav, det kan jo løbe op i flere hundrede kroner og tusinder. Og apropos det store rav, hvad er det største klump rav i Danmark, der er fundet? Det er 22 kilo. 22 kilo? Ja. Hold da op. Det er på Nationalmuseum i København. Det er jo vildt. Det er meget vildt. Altså, det er jo lige før, man ikke kunne løfte. Jamen, det kan du nemt, for det vejer jo ingenting. Nå, nej, det er rigtigt. Det er jo ikke ret tungt, sådan noget rav. Nej, det er men det fylder enormt meget. Det er en ordentlig... Det har en meget stor vægtfylde, det fylder enormt. Hvad sådan centimetermæssigt, hvor stort er det sådan? Er det sådan et aflangt stykke? Tre gange en fodbold. Hold da op. Ja. Okay. Men har også et op på et museum oppe ved Skagen, oppe i Ravsliberen i Sæby. Ja. Der vejer 3 kilo. Det er lidt større end en landsholdsfodbold. Okay. Så. Ja. Så kan man så bruge det som størrelsesmæssigt. Ja, det er jo det. Jo mere det vejer, jo større. Men ved du så det største stykke i verden, der er fundet? Nej, det gør jeg ikke. Nej. Men jeg har selv, du en fornemmelse af, hvor stort det måske altså, kunne være? Jeg har læst og set på nogle fotos. Jeg kan ikke sige nok det, om det er ægte. Nej. Men sådan et på en over 10 kilo, det har jeg set. Okay. Sådan fra andre steder i verden. Ja, ja. Men altså, det kan man ikke tage for gode varer, når jeg ikke har det i hånden. Så. Nej, det er jo klart jo. Der er også forskel på rav, forskellige verdensdele. Ja. Noget af det blå rav, som er meget, meget dyrt og meget, meget sjældent. Ja, det er meget sjældent jo. Et dominikansk rav. Det har så blot skær. Ja, det er, I findes i klipper. Nå. Hvor ravbaroner, de har miner, ligesom man har guldminer og kulminer. Så jager de her små mennesker, børn, ned og hakker det ud. Mm. Med primitive redskaber. Og så kommer de ud. Det er faktisk dem, der har det farlige arbejde, for det sker tit, styrter sammen. Ja, ja. Okay. Så. Ja. Jamen, super ser. I kan jo godt høre, at Jørgen Jensen, han har jo rigtig styr på det med raven. Og så er der sikkert nogen af jer, der sidder derude og tænker, men altså, jeg har også en god hobby, og den er altså også interessant. Jamen, så kan du jo bare skrive ind til jegensnabelag.dk, så har du jo mulighed for at komme her i studiet og vise det, du nu har som hobby. Og fortælle om det. Fordi så er det jo en hel del seere, der bliver meget, meget klogere. Men Jørgen, du har jo taget den her med os. Ja, det er en ravkisse. Ja.
Den er jo lidt speciel, fordi den er jo specielt bygget til dig. Den er specielt bygget til min højde ja. Og armlængder. Og det har jeg fået gjort ved en skibsbygger op i Tøberøn. Fordi man kan ikke købe dem. Nej. Man kan købe noget, der hedder et rejenet. Det har sådan ligesom et bredt bræt hernede for den ene, der ligner den her meget. Ja. Men så har det bare et langt net bagved. Det vil sige, at hver gang du står ude i vandet, og du skal ind og have lidt, så skal du helt ind på stranden og have lidt tømt hver gang. Ja. Og det er tidskrævende. Ja. Den her, den vipper jeg bare lige op ude i vandet og kigger, hvis der er en masse i her. Så smider jeg lige det over højre og og så sætter jeg den bare ned igen og fisker videre. Okay. Så. Det er sådan lidt specielt bygget til min hånd. Den koster 1.800 kroner. 1.800 kroner for specielt bygget, ja. Kan man sige jo. Og den har jeg allerede tjent sig simpelthen mange gange. Ja. Det vil jeg godt tro. Ja. Fordi rav, du har jo faktisk for rigtig mange penge rav. Det har jeg. Jeg tør slet ikke sige, hvad jeg har det hjemmefra. Jeg har jo hele glasskabet fyldt. Hold da op. Hvor de ligger på parader med lys i. Og jamen, så går jeg rundt og dem sådan. Sådan en snestorm aften og fortæller min samlever lidt om. Ja. Og jeg kan godt huske, da jeg fandt det stykke der. Ja. Så det er sådan lidt minder for dig, ligesom når folk de nu finder videobåndet eller CD'en frem og kigger på nogle gamle optagelser. Lige nok. Så har du lige minderne fra rav der. Ja. Men er det ikke sådan, at din familie så begynder at blive lidt træt af, at du snakker om rav hele tiden? Jeg kunne forestille mig, når man går op i noget. Min søsken for eksempel er ikke så meget interesseret i rav. Nej. Og så meget natur, som jeg er, for eksempel. Nej. Og hvorfor jeg lige... Altså, min far var landmand. Ja. Jeg er født og opvokset ude på Djursland, og min far var landmand på nogle store herregårde. Mm. Og jeg har altid været naturmenneske. Ja. Vant til at gå ude i naturen. Og, dengang jeg var dreng, der gik jeg for sten søpindsvin. Det kender vi jo alle sammen. Ja, det er rigtigt. Så fandt jeg et stykke rav, og så blev jeg ellevild. Ja. Så. Og det var der, det ligesom kiggede for dig, ja, hvor du sagde, det her, det kan jeg godt lide. Altså, jeg blev tændt, ligesom en racerkører, der vinder sit første Formel 1-løb. Ja. Simpelthen. Det var ligesom at vinde i lotto. Hold da op. Altså, ja, så har glæden været enormt stor hos dig. Ja. Jeg har for eksempel også et andet stykke grave. Ja. Det her for eksempel. Ja. Det var en dag, jeg skulle ude på Djursland og fiske med. Nu er han desværre død. Jeg havde en fiskekammerat. Vi fiskede meget. Ja. Og så inden vi kørte hjemmefra, det gik ind og lavede en tipskupon til 14 kroner. Ja. I system. Så tog vi ud til Hævringen ude på Nordjursland og gravede sandarm op, og så kørte vi ud til Glatved Strand ude på Tyf og Grenå. Mm. Og så sagde han jo, og der lå det her stykke rav, der vi kom ud i. No. Og så sagde min hav, jeg så lidt overtroisk, min kammerat der. Ja. Nu fanger vi nok mange fisk, og det gjorde vi. Ja, det kan du bare og så kom vi ind, og et rav bringer jo held. Ja. Så tipskupongen, der var 13 rigtigt på til 72.000. Hold da. Og vi fangede 69 fisk. Jamen, det var da fantastisk. Så du har simpelthen fået en 13'er? Jamen, det havde jeg. En klokkeklar 13'er. Både på den ene og den anden måde. Ja. Ja. Tre gange top samme dag, det er jo næsten ikke til at tro. Jamen, ved du hvad, så er det da et eller andet med, at der er noget held med rav, er det ikke det? Jo, men jeg tror på, jeg er sådan, man kan godt blive lidt overtroisk selv. Så det er simpelthen derfor, folk de måske har været overtroisk førhen med rav, fordi det er det jo nemlig en stor myte om, eller jeg ved ikke, om det er myte, det er vel facts. Kan man sige, ikke? Jamen, det er fat, at man har været overtroisk med, altså, jeg ved ikke, hvor meget man skal ligge i det, men det føles sådan også lige sådan der med sælet. Ja. Altså, pludselig ligger der sådan et stort stykke. Ja. Altså, det er jo en gave for naturen, fordi man er god ved naturen. Ja. Og jeg føler også, at når man kan finde sådan nogle store arvestumper, som jeg kan, eller klumper, det er jo også, fordi man lever sig ind i naturen. Ja, det betyder jo meget, gør det ikke det? Det altså, betyder utrolig meget. Som sagt, meget. Det der med, at når mågerne de kommer, så ved du, at de kommer dagen efter. Når jeg spiser kammer til dem, det er krabbeklør og muslinger osv. Og så kommer jeg og tager ravet, og så er der tang til resten. Ja, det er jo det, fordi det ligger jo også tit i sådan noget tangværk, ravet, og gemmer sig imellem det. Altså, rav er jo tungere end tang, så først strander tangen, okay. Og så ravet, det bliver simpelthen kastet over. Og så bliver det kastet over, så det ligger lidt sådan et stykke over tangen. Ja. Men mindre du kommer ind på et sted på kysten, hvor det ligesom kan pakke sig, så kan ravet godt blive pakket ind i tangen. Og så har man nærmest rullet ind i det. Så har jeg en lille greb med, jeg går og roder. Ja. Og så ligger der lige et stykke der på 20 gram til den ihærdige. Så har du endnu en gang et minde. Så har jeg endnu en gang et minde, ja. Og det er jo sjovt. Ja. Men samtidig med, at man kigger efter rav, så kan man jo også se efter andre ting og tænke på kysten. Og hvad er det for eksempel så? For søpindsvin og forstening. Ja. Og faktisk, nu har vi jo snakket om rav, det er
40-50 millioner år gammel. Mm. Men jeg har faktisk en gave med til jer. Har du det? Noget, som alle skal se, og som nogen har garanteret aldrig har set før. Ja. En sten, der er 299 millioner år gammel. Det er vildt. Det vil sige, at dengang der fandtes ingen mennesker, der fandtes ingen dyr, nej, der fandtes ingen planter. Okay. Der hvor Oslo ligger i dag, der var der en vulkan. Okay. Den er fra permtiden. Det er stort. Og det har jeg på papir på for museum. Det er fantastisk, Jørgen. Men en ting, der også er fantastisk, det er, at du har fortalt os så mange ting omkring rav. Og jeg er sikker på, at seerne er blevet rigtig meget klogere og ved rigtig meget om rav nu. Hvor der måske var mange, der sad og tænkte, ah, det ved vi ikke så meget om. Jeg går i hvert fald ikke selv jo. Så. Men Jørgen, du skal i hvert fald tusind tak, fordi du kom her i programmet og kiggede ind og præsenterede ravet. Ja. For der har været mange smukke og flotte stykker i hvert fald. Ja. Og til alle jer super dejlige seere ude foran skærmen, jamen altså, I ved det jo. Jeg er naturligvis tilbage i samme tid, samme sted i næste uge igen. Og skulle der sidde en eller anden af jer derude og tænke, jeg har nu altså en god hobby, så skriv til jegen@live.dk, og så kan det være, at det er lige netop dig, jeg vælger til at komme ind i studiet. Men hold jer munter, pas rigtig godt på hinanden, og have det rigtig ciao, fantastisk. Hej så længe. Okay, everybody, let's see you clap your hands, yes! Everybody, get those hands together. We're having a nice time tonight. Oh, yes. Every time I see you looking my way, baby, baby, can't you hear my heartbeat? In the park or walking down the highway, baby, baby, can't you hear my heartbeat? When you move up close to me, I get a feeling that's ooh-wee. Can't you hear the pounding of my heartbeat? You're the one I love. You're the one I love. You put your arms around me, baby, baby, can't you hear my heartbeat? Then I'm glad, I'm mighty glad I found you, baby, baby, can't you hear my heartbeat? When you asked me to meet your ma, I knew that, baby, we'd be going far. Can't you hear the pounding of my heartbeat? You're the one I love. You're the one I love. Can't you hear the pounding of my heartbeat? You're the one I love. You're the one I love. All my friends are crying out to meet you, baby, baby, can't you hear my heartbeat? Now it's time to go and see the preacher, baby, baby, can't you hear my heartbeat? When the hell's it gonna chime? 'Cause baby, baby, you're gonna be mine. Can't you hear the pounding of my heartbeat? You're the one I love.